fløjte ind hos din bager efter verdens bedste nytårskransekage. Med Odense marcipan. Da er det søndag, og far har fri, og han har sagt, vi skal gå på ski. Tag til Norge med DFDS Scandinavian Seaways. Start ferien ombord og spar mindst 12 timers bilkørsel. Ring og få kataloget på 38 38 34 40, eller se tekst-tv side 289. Det er ikke ret, da, i Norge. Henriette skal i aften en tur på stranden for at få sin udfordring. En strand med meget stejle skrænter. Se med 21.40. Martin, kaldet Møv, er 13 år og bor alene med sin mor og hendes skiftende kærester. Han tror, han skal på weekend hos sin far, men så møder han Funder.